Temarapport om brug af KI anden fordelingen til uafhængighedstest. Jeg vil starte med at redegøre for nogle begreber, som der stod, vi skulle. Det første begreb, det er population, og det er den mængde, man undersøger. Så det kunne være, hvis man undersøger omkring et valg, så kunne populationen, det kunne være hele Danmarks vælgere, hele den gruppe, der kan vælge til valg i Folketinget. Ja. Og en stikprøve, det er en mængde, du tager ud af populationen for at undersøge noget om hele populationen. Det vil sige, det kunne være den mængde, du undersøger for at lave din meningsmåling til det valg. Og det kræver jo så, at stikprøven er så repræsentativ for hele den store population som muligt. Og derfor må stikprøven ikke være for lille, da der så ikke er nok observationer til, at den kan være repræsentativ, og den må heller ikke være for stor, da den så ikke ordentligt repræsenterer den manglende del. Og den må heller ikke have en tendens, som at de alle sammen er rygere eller sådan noget. Med mindre hele den store gruppe også er rygere, så tror jeg det er okay. Nulhypotese og alternativ hypotese. Så nulhypotesen, det er den hypotese, man vil undersøge, om er forkert. Så man går ud fra, at nulhypotesen er rigtig, og så undersøger man stikprøven ud fra antagelsen, at den er rigtig, og derfor kan man finde ud af, om man kan frakaste hypotesen. Men man kan ikke bekræfte den, fordi sådan fungerer statistik bare ikke. Så hvis nulhypotesen frakastes, så må den alternative hypotese være sand, og den alternative hypotese, jeg tror altid, den skal være den komplementære hypotese af nulhypotesen. Så hvis nulhypotesen er, at folk stemmer ligesom ved sidste valg, så vil den alternative hypotese være, folk stemmer ikke ligesom ved sidste valg. Og så, ja. Eller, som jeg har skrevet her, der bliver født lige mange drenge og piger, så vil den alternative hypotese være, der bliver ikke født lige mange drenge og piger. Så skal jeg redegøre for KI anden test for uafhængighed, og herunder begreberne observeret og forventet værdi af teststørrelsen, kritisk værdi, og teststørrelsen, frihedsgrader, p-værdi og signifikansniveau og signifikant forskel. Så KI anden fordelingen er en fordeling, som man har fundet ud af, passer på den måde, man udregner sin teststørrelse for et bestemt observationssæt. Så den kan bruges til at se, hvorvidt to egenskaber ved en stikprøve er uafhængige. Og for at lave en KI anden test har man så brug for at kigge på, hvorvidt de observerede værdier er i overensstemmelse med de forventede værdier. Hvis hypotesen er sand, så du udregner nogle forventede værdier ud fra den, som de vil være forventede, de forventede værdier, som vil være forventede, hvis hypotesen var sand. Og så ser du, hvor godt de passer sammen med de observerede værdier. Og hvis de passer rigtig dårligt, så frakaster man. Så på den måde, man gør det på. Jo, man skal også bruge et eller andet antal frihedsgrader, da KI anden fordelingen ser forskellige ud, afhængig af hvor mange forskellige frihedsgrader, eller hvor mange frihedsgrader der er. Og frihedsgraderne er et udtryk for, hvor mange værdier man kan vælge i ens observationssæt, før resten er givet ud fra, at der skal være en bestemt mængde, eller et bestemt antal observationer. Så derfor kan man generelt sige, at man kan udregne frihedsgraderne DF, degrees of freedom, ved antallet af kolonner minus 1 gange antallet af rækker minus 1. Da du så laver en firkant af alle ud over den yderste, som skal give en bestemt sum. Eller da hele rækken skal give en bestemt sum, og hele kolonnen skal give en bestemt sum, så kan du lægge dem alle sammen ud over, eller så vil du vide, at den sidste, den skal have en bestemt værdi, når alle de andre er fastlagt. Så p-værdien står for sandsynligheden for, at man får et resultat, der passer værre på de forventede værdier, end de observerede. Så hvis denne værdi er værre eller mindre end signifikansniveauet, så må man frakaste hypotesen, at der så er mindre
sandsynlighed for at få noget værre, end man egentlig havde sagt var acceptabelt. Jeg ved ikke, om jeg har forklaret signifikansniveauet. Signifikansniveauet, det er det. Det er den grænse, du sætter imellem acceptable værdier og ikke uacceptable værdier. Så hvis du får noget, hvor sandsynligheden for at få et resultat, der er værre end signifikansniveauet, sandsynligheden for at få et resultat, okay, lad mig få igen. Så sandsynligheden for at få et resultat, der er mindre, sandsynligheden for at få et resultat, okay, vi prøver igen. Så signifikansniveauet er den grænse, hvor hvis p-værdien er mindre end signifikansniveauet, så skal man frakaste hypotesen. Sådan kan man sige det. Og undskyld, det kokser helt, men jeg har ikke tænkt mig at optage alt det her. Så Q-værdi, det er teststørrelsen, og den kaldes Q-værdi, som jeg lige har sagt. Og den er et udtryk for, hvor dårligt de observerede værdier, de passer på de forventede værdier, hvis hypotesen skal være sand. Og Q-værdien, den er, hvis man har en større tabel, så vil den være de sammenlagte Q-bidrag, som er udregnet ved den observerede værdi i et eller andet felt i din tabel, minus den forventede til det felt, og så i anden, og så dividerer man forventet. Og i anden, det er for, at man ikke får negative tal, og man dividerer man forventet for at få en eller anden forskel. En eller anden relativ forskel, tror jeg. Ja. Og så var der vist et begreb mere, jeg ikke har. Så er der også signifikant forskel, men det vidste jeg ikke helt, hvad du mente med, fordi jeg kunne ikke huske, hvad signifikant forskel var, og jeg spurgte også andre på klassen, og de kunne heller ikke huske det. Så den lod jeg bare ligge. Jeg ved ikke, om den er vigtig. Det er sikkert bare noget, som egentlig giver god mening, men som jeg ikke kan huske, jeg havde det navn. Og så har jeg lige opskrevet fremgangsmåden for en uafhængighedstest. Så man starter med at opskrive nul-hypotesen, altså at man går ud fra, at nogle data er uafhængige. Og så laver man en e-tabel, hvor e her står for expected. Så du laver en tabel over forventede værdier. Og så udregner du teststørrelsen ud fra de forventede og de observerede værdier. Fordi jeg går ud fra, at man har givet nogle observerede værdier, når man får sådan en opgave her. Og så udregner man p-værdien ud fra Ki-fordelingen. Og det gør man ved at trække det kumulerede op til din teststørrelse i Ki-fordelingen. Fra 1, da du så får alt det, der ligger længere ude end den værdi, du har observeret. Så har du p-værdien. Og så sammenligner du p-værdien med dit signifikansniveau, og hvis den så er mindre end signifikansniveauet, så frakaster du hypotesen, og hvis den er større, så kan du beholde din hypotese indtil noget andet. Ja. Og det hvis man vil gøre det på den besværlige måde, så laver man den her tabel og udregner teststørrelsen for alt det der. Men vi kan jo bare bruge Maple og bruge kommando Ki-kommando til at udregne, gør det hele for os. Så ja, det gik ringe.